Der havde jeg også stået inde i huset. En lige på den anden side af søen, og så ind over ved huset. Hvor hen på huset? Kald den. Venstre side af huset. I forhold til mit liv. Så er han død. Hvordan er det, ser du? En lige til højre for dig, når du kigger. Det med Henrik. Lige på den anden side af søen dernede, så er han lige før. Sådan. Chris. Ja, det var faktisk godt.